Kære mor og far, I har altid passet på mig og Isabella, Vincent og Josefine. Alle i vores familie ved, at vi kan vende os mod hinanden og finde styrke lige der. Hvis en er nede på energi, er der altid en anden i familien, der har overskud. Vi regner med hinanden, fordi vi altid har kunnet regne med jer. Som da jeg skulle holde tale til min gudsøn på Perleburg for et par måneder siden. Uden et ord fik I mig op at stå på det rigtige tidspunkt, trods nerver. I har altid både guidet og givet frihed, og I har altid givet mig muligheden for at tage et skridt ad gangen. I dag er et af de skridt, der kommer mange endnu, for vi bliver myndige på en dag, men vi bliver voksne hen ad vejen. Jeg vil gerne takke alle, der har været med til at fejre mig. Både jer, der er her, og alle jer, der har sendt hilsner og gaver. Jeg vil aldrig glemme i dag, men måske vil jeg huske den som allerede mindre udfordrende i morgen. Jeg skal finde min vej, selvom den fører et kendt sted hen. Jeg har rødder mange steder i verden, og jeg nyder at rejse ud. Men hjemme vil altid være her, for jeg elsker mit land. Jeg foreslår, at vi sammen rejser os og udbringer en skål for kongeriget Danmark. Mange tak. Skål.